Lige en update herude fra pladsen ude ved DHE. Vi er ved at gå klar til stafetten i morgen. Selvom vi ikke er på et hold, så kig ud alligevel. Der er masser af aktiviteter herude. Der er aktioner, der er budrulle, der er håndboldspillere, der er det hele herude. Her har vi scenen, og der kommer masser af musik, både lokale og fra andre steder i Danmark. Kig ud, kom nu. Vi skal have en rigtig hyggelig dag. Og husk, det støtter et godt formål. Vi ses. Og så bliver der helt stegt pattegris med noget kartoffelsalat og noget til, og salatbar.